Hov, du har glemt at fortælle dig, at vi har ansat en ny praktikant. Nå, det kunne du jo godt lige have fortalt mig. Men jeg tænkte, at vi godt kunne bruge en ny på holdet. Du har gjort et helt fantastisk arbejde her de sidste 2 dage. Og det har været en fornøjelse at have dig. Du har formået at opklare en sag så hurtigt, at det har min hjælper aldrig som du gøre. Mange tak for det. Det har virkelig også været en fornøjelse at være sammen med dig. Tak og i lige måde. Jeg må hellere også tage hjem, ikke? Så tak for i dag. Vi ses i morgen. Selv tak. Nå, jeg må også hellere sætte dem hjem. Ja, det er virkelig forfærdeligt, men tak for informationerne. Vi vil tage sagen op her. God dag. Ja, der er sket en forfærdelig ulykke. Virkelig tragisk. Vores praktikanten er død. Hvad? Mener du det? Ja, jeg har lige snakket med politiet, og de fandt en seddel, hvor der stod undskyld skat. Så må det jo være kæresten. Ja, så vi må opsøge ham. Ja. Hej. Er du praktikantens kæreste? Ja. Klokken den er 17.03, og du er efter på mord på Hej, praktikanten. hvad sker der? Godt sige til dit forsvar. Jeg har ikke gjort det. Når man har beviser på det, der er. Hvis nogle beviser, for jeg har altså ikke gjort det. Fandt det her. Der var din kæreste død. Det har jeg ikke skrevet. Det kan kun være dig. Jamen, jeg har ikke skrevet det. Jeg vil ikke slå min egen kæreste ihjel. Altså, hvis du ikke indrømmer det, så tjekker vi overvågning. Fint. Jeg har ikke gjort det. Jeg har set overvågningsvideoerne, og jeg ved, at der er dræbt praktikant. Det ved jeg også.